Det er nu, det er gerne med stå. Damerne, det kommer han til at fortryde i aften. Rejste rundt for at formidle byen. I don't think I have 25, but we find it. See, I said there was more snow. Thank you.
fint. Men det er det er jeres navn, der står der, dem der har været med til ja, det her. Vi har bare ikke sat det sidste års tal på. Nej, det er klart. Det, er ikke, det ved ikke endnu. Vi har nok ment, at det var i 2020. Det er nu, det er gerne at stå 111 på hagen af. Og det koster 15 kroner at tage billedet ind af. Du må mærke at leve lidt igen. Dagen var, at man lige sådan en stor kæft der. Den har bedst på den her side. To ude på siden, så en i midten, og så var det jo sådan noget med, at hvem der måske lige fik en overtalssituation, så kunne de gå på en stol med, en stol med svær, men stod også med en stave og en bar. Put them inside there, and in the end I get a dark green. Okay. This is two steps coloring, and the last weekend I was not allowed to make fire, and that's why I took this root here, scrub. And the scrub root is very tricky to color. You have to keep it with 60 degrees for 3 hours, which is very hard. Første mange år, der havde vi besvær med at finde ud. Du har fundet en god fest. Da vi så nu det første, at han blev ude ved ham, og så kiggede det, så er det jo rigtig godt. Okay.
Men det er inde i munden, eller hvad? Ja. Det er nyt nok. Vi skal bare råbe op, så kommer vi med en masse smag på det. Hvad koster sådan en flaske? 155. Now you have to hit 2 out of 2. If not, you will say on the camera that you're the chicken man. Come on, chicken man. I don't get this. I mean, some of this. I have no idea what that is. No? That's like fighting. It's the same as when fighting. Jeg er ikke 22 i dag, i hvert fald. Rundt og tage de billeder her. Jeg har gifter lidt et valg omgang. Ja, hylde for mig. Jeg vil bare lige sådan. Ja, det er godt. Hvad er der der? Han brokker sig. Ja, præcis. Og der skal ikke meget til. Der er tjokket for mig, eller hvad? Meget kreativt, så hedder det en lang saks. Og han tager lige en centimeter mere, så der er også lidt tilbage til Henrik. Ja, så er der en hånd til Henrik. Ja, smukt. Og Henrik har ikke tålmodighed til at vente på damerne. Det kommer han til at fortryde i aften. Det går lige. Det går lige.
Så for at logisk ild ikke stikker af. Det er så dejligt, at det kan være så mange forskellige. Jeg bliver virkelig rørt indvendigt, når de unge mennesker, de står og siger, hvad de siger. At de kan mærke, at de kommer ind. For det er også det, der gjorde, at vi andre kom i gang. Yeah, so it's so fun.
smager godt, så er det jo. Han kender ham gutten, der står for det deroppe. Ja. Tak for sidst. Jeg er spændt over det med den larve. Det kan også være kommet med en 45 km timen på cykel. Jeg kører bare. Og halvanden meter varmes på. Og så efter sådan fire muligheder, så sagde han på vinde. Så sagde jeg så om 10 år. Og så siger han så, nej, næste år.